Hej Jonas, vi skal i dag bevise sætningen for den separable differentialligning, der lyder, at hvis vi har en differentialligning på formen dy over dx er lige med hx gange gy, hvor hx er en kontinuert funktion defineret af det åbne interval L, og gy er en kontinuert funktion defineret af det åbne interval J, hvor gy ikke må være 0, så vil der gælde 3 forskellige sætninger. Nyd det. Hej Jonas, i dag skal vi bevise, at løsningsmængden til differentialligningen er det samme som løsningsmængden til integralligningen, og så integralet af 1 over dy er lige med integralet af hx dx. Ja, det er sådan her, vi skriver det op, så det er det, vi gerne vil nå frem til. Og det gælder altså for separable differentialligninger, og de ser sådan her ud. Dy x er lige hx gange gy, hvor begge funktioner er kontinuerte funktioner, og vi har reglen, at g ikke må være 0, altså gy ikke må være 0, men ellers så er de i åbne intervaller. Og hvis vi antager, at f af x er en løsning til differentialligningen, så kan vi skrive det op sådan her. F mærke af x, altså fordi det her er det samme som y mærke, ikke? Så substituerer vi y med f, og det er så h af x gange g, og her substituerer vi så igen y, så vi får f af x. Godt. Hvis vi så vil isolere h, så dividerer vi g af f af x, eller g af y, om på den anden side. Så får vi f mærke af x over g f af x er lig h af x. Men der vil vi gerne vil have f mærke af x til at stå nede foran brøken, så ganger vi n med 1, sådan som man kunne sige gange 1 her, og så ganger man jo også med 1 her, men det går ud. Og så må man så rykke det her ned foran og gange, så vi skriver det op sådan her, 1 over g f af x gange f mærke x er lig h af x. Godt. Og da vi ved, at det her er ens funktioner, har de altså også ens stamfunktion, og derfor så kan vi tage integralet på begge sider. Det gør vi lige herovre. Så har vi integralet af 1 g af f af x eller y, og så f mærke x er lig med, så selvfølgelig dx, fordi det er det integrale, lige med integralet af h af x dx. Godt. Og så kan vi egentlig substituere tilbage for at bevise, at det her udtryk er det samme som det udtryk, vi startede med. Så vi substituerer f af x med y og f mærke af x med f mærke af x dx med dy. Ja, så hvis vi lige bruger den her substitution til at omskrive vores udtryk, så får vi, at integralet af 1 over g y, og så har vi f mærke af x dx, så dy er det samme som integralet af h af x dx. Og det her, det var jo det, som vi gerne ville opnå for at vise, at løsningsmængden til differentialligningen er det samme som løsningsmængden til integralligningen. Nej, men for det helt bevist, så kan man også sige, at hvis omvendt, at vi havde, at y er lige med f af x, at det var en løsning til den her eller integralligning selvfølgelig, så kan vi få den oprindelige ligning ved at foretage en omvendt operation, og det vil jo så være at differentiere. I begyndelsen. Og så omskrive, og så vil vi have punkt 1 der bevist. I dag vil vi gerne bevise, at integralligningen altid kan løses med hensyn til y, hvilket betyder, at der altid findes løsninger til differentialligningen. Og vi antager, at y det er en løsning til vores integralligning, så vi vil gerne isolere y. Det første vi gør, det er, at vi definerer stamfunktionerne til vores integraler, hvor vi har, at store gy er integralet til 1 over gy dy, og store hx er integralet til hx dx.
det vi ved ud fra vores viden om stamfunktioner, det er, at GY er ens med stamfunktionen hx på nær en konstant k. Det vi skal gøre nu, det er, at vi skal have fjernet vores ske, så vi kan vise, at vi kan isolere y. Og der kan vi igen bruge vores viden om stamfunktioner, fordi at vi ved, at hvis vi differentierer en stamfunktion, så får vi en funktion. Og i dette tilfælde får vi GY. Her kan vi så udnytte, at 1 over GY, det er kontinuert. Og da vi ved, at GY ikke kan være lig med 0, så må den have samme fortegn, eller ens fortegn overalt i vores integral. Så hvis vi bruger vores viden om monotoni-sætningen, så gemærke, at y er større end 0, så er g voksne overalt, og omvendt, hvis g mærke af y er mindre end 0, så er den aftagende for hele funktionen. Og ud fra det, der vil vi kunne udlede, at den omvendte funktion til g af y er g i minus første. Og nu kan vi jo bruge den omvendte funktion til at få fjernet vores GY. Så hvis vi skriver op her vores sætning, så indsætter vi den omvendte funktion til GY ved at tilføjer den på begge sider af vores lighedstegn. Og så ganger vi den ind med G og Y. Vi indsætter den også på højre side. Og da det er omvendte funktioner, så udnytter vi, at det går ud med hinanden. Så der står, at Y er lig med g i minus første og x plus k. Så at vi har bevist det her punkt med, at der altid kan løses vores integralregning med hensyn til y, integralregning, ligning, ja. Men at det kan teoretisk kan det lade sig gøre, men det kan godt praktisk være lidt svært. Ja, altså isolere y, den proces. Tak for i dag. Vi skal nu bevise den sidste sætning i forhold til separable differentialligninger, der siger, at der er givet et punkt p x0 y0, hvor x0 ligger i intervallet i, og y0 ligger i intervallet j, og så vil der findes en entydigt bestemt løsning til differentialligningen, hvor den uafhængige variabel x ligger i intervallet i, og den afhængige variabel y ligger i intervallet j, hvis graf går igennem p. Yes. Og vi har jo i det her forløb med de separable differentialligninger beskæftiget os meget med GY og H af x, og stamfunktionerne for de funktioner må jo så hedde GY og stort x, og det er dem, vi skal bruge i dag. De to vil være ens med den eneste forskel, at der er en konstant, så derfor kan vi skrive det op sådan her. Det har vi også set tidligere. Vi har jo så givet vores punkt p af x0, y0. Det punkt indsætter vi så i vores ligning herovenfor, så vi får g af y0 er lig h af x0 plus k. Det vi gerne vil nu er så at isolere k, sådan så vi får konstanten udtryk udelukkende med vores stamfunktioner. Og det gør vi jo så ved at trække h af x0 fra på begge sider af lighedstegnet, så vi får, at g af y0 minus h af x0, det er lig med konstanten k. Og så fra tidligere, så ved vi jo, at y er lig g i minus første h af x plus k. Og her kan vi så indsætte vores k, som jo nu er entydigt bestemt af funktionerne, sådan så den her funktion også bliver entydigt bestemt. Og det gør vi ved at sige y
er lig g i minus første h af x plus, og så er vores udtryk for konstanten, så der bliver en parentes om, g af y0 minus h af x0. Ja, det var sådan lidt stort parentes. Ja, så nu er den her funktion også entydigt bestemt, og på den måde er sætning 3 bevist. Det vi så måske lige skal sige, det er, at hvis g af y0 er 0, så vil entydigheden ikke længere være garanteret.